Du har vist også set på alle de her fantastiske, skønne, forskellige danser hele aften. Men dans skal ikke bare ses. Dans skal mærkes. Dans skal mærkes helt ind i knoglerne. Derfor vil Imana nu anføre vores fællesdans. Kom op på mærkerne sammen med os og sving hoppene. Ja. Det er sjovere end det lige føles. Jeg lover det. I synes, det kan stadig nu. Thank you.
Thank you.